Jeg har bare set så mange sjove videoer på Instagram og på Facebook, for den sags skyld også, hvor at folk tager et tøjdyr og går hen til en skål med godbidder i, og så spiser den godbiderne og stør den bagefter. Og så vil deres hunden overhovedet ikke spise de her godbider. Der må man jo sige, det er rimelig intelligente hunde. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve på vores St. Berners hunde. Lad os se, hvordan det går. Ja, det var jo en dejlig lille oplevelse, fordi at det jeg konkluderer ud fra min lille øvelse her, det er, at først den ene gerne vil spise godbiderne, og bagefter den anden vil også gerne. Og det må jo betyde, at St. Berner hunden, den er bare lige en tand klogere end alle de andre hunde. Og hvorfor er det nu det? Jo, den lader sig ikke snyde, vel? Vi ses.